I will now count to 100 in Danish. One. I will do it engelsk. Oh wait, that was English. En, to, 3. Fuck, okay, det er en prøvevideo, okay? Okay? Jeg hedder Ville Søvndal, Sleep Valley. Andreas, kom, du skal med på videoen. Der var ikke meget ansigt der. Prøv igen. Ja, så er jeg pænere, ikke også? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, musen, nu har jeg taget det 1000, jeg gider ikke. Så telefoner har taget det. Hvis det er det højeste tal i verden, det er Google Plexian. Fuck, jeg har mange bumser, mand. Jeg skal skide. Altså, jeg skal være med på videoen, kom. Ja. Ja. Man må ikke række fuck på tv. Man må ikke række fuck på tv. Eller ikke tv. Klokken den er 20:41, og det er den 5. i 2. 2012. Og det her, det er Jackass. Nu vil vi lave vomit. Et eller andet. Andreas, vis dem. Vis dem. Vis os Jackass. Gør dig dum, så du kommer til skade. Jeg peger på gulvet, lad os se. Fald. Ej. Nå. Vi er stadig i gang med videoer. Vi har pænt fucking meget tid, mand. Den kan spille i hele verden. I helt lang tid. Det er sådan, de laver det længste video på YouTube. Den kan spille så længe. I 590 timer. 596. Fordi den er ikke bevæget sig endnu. Nå, men nu vil vi lave en video, der var så længe. Epic Sax skal i 10 timer. Nu kan jeg ikke synge og koncentrere mig. Er det ikke lidt sjovere, hvis du er med på den videoen? Andreas, kom ned. Her. Jeg tager den her videre. Kom tættere på, det skal med i kameraet. Det her, det er det nye radioshow med jeres værter. Jeg vil ikke sige mit navn på YouTube. Ja, det kan være lige meget. Okay, her er mit navn. Christian Aguro Mikkelsen. Din tur. Hvad er dit navn? Vel, jeg har sagt hans navn, tror jeg. Du hedder Andreas til fornavn i hvert fald. Nej, du hedder Andreas. Du hedder Andreas. Festus Adam. Festus mange. Det er ikke spilletid, det er faktisk ret sjovt. Hvad vil du helst? Sidde og lave en dum video eller spise is? Okay, jeg kan da godt svare på den. Det her, det er de gode gamle dage, mand. De gode gamle dage, mand. Den gamle underbid. Fuck, var jeg ikke sjov. Det hjælper faktisk mig at sige, fuck, var jeg ikke sjov. For når jeg skal vise den til mine venner, så
Så tænker de, fuck, var han ikke sjov. Og så når jeg allerede selv ved det, så har jeg det lidt bedre om mig selv. Med guster. Hvordan er den er? Hvordan er med guster? Eller hvad med fuck yeah. Det er ikke trollface. Du skal ikke lave noget, så er det trollface. Men vores radioprogram er slet ikke slut. Der er kun gået 5 minutter. Okay, næsten 6 minutter. Live radio med fucking skærm. Okay, det her det er et ligesom Godmorgen Danmark og Weekend, det har jeg set, ikke også? Det har jeg fucking set. Kom fat det, dit lille svin. Det er ret sjovt, at det her det er min første YouTube-video. Ja, hen vores første gæst, Nelly. Ikke Nelly Furtado, bare Nelly. Nelly Aguro Mikkelsen. Ja. Og senere så får vi endnu en gæst. Det er Sheila Aguro Mikkelsen, der er lidt større end Nelly. Nelly, hun er meget flink, og hun er lidt tyk. Hun er vild med mad. Hun spiser hele tiden. Hun sidder ude i venteværelset lige nu. Andreas. Man kan ikke se mig nu, men så. Det ved jeg ikke. Ja. Nej, okay. Lige et øjeblik, alle sammen. Nu er vi min medvært, Andreas. Sleep Valley kom ind på vores første gæst i studiet i vores første program. Og det var den 5. i 1. 2012. 5. i 2. Undskyld mig. Kom ind med vores gæst, Nelly. Det her, det er Nelly. Hun er meget fed, og hun gider egentlig ikke det her, men vi kan så godt lide at pines dyr. Især de søde af dem, se. Hun er lidt, Nelly, sig hej. Fuck på YouTube, man synes jeg er en idiot. Miskat. Det sidder jeg siger, dyrblære, og er du ond. Men faktisk, så har hun fortjent det. Se nu her. Det der, det er ikke særlig professionelt. Det er ikke særlig professionelt. Sæt dig ned. Ja, tak. Jeg skal vise den her video til mine børnebørn. Jeg synes ikke, det er din idiot, mand. Video er bare slettet. Pik. Pokémon. Andreas, sig noget i mikrofonen. Vi har faktisk noget andet, vi skal vise jer. Nu vil jeg fuck, jeg har ikke noget at vise dem. Det her er hvad der sker med fjernbetjeninger, hvis I ikke kan opføre ordentligt. Se, der mangler selvfølgelig alting til den. Den her, den er flink. Kan du huske det fra Opel-reklamerne? Ej, det kan jeg ikke holde ud af. Andreas, find min bams. Jeg er stadig bamser. It must have been love, but it's over now. Hold så op med det der, man. Jeg sidder og synger. Nå, men vi stopper den her video. Der er 10 minutter. Der er 10 minutter, så 20 sekunder tilbage. Andreas, choose your words carefully. Kom så, sig noget. Du skal Han sagde, du skal skide, hvor du skal skide. Kom torsdagen. Nå, vores første afsnit, det er slut. Farvel. Slut!